Jamen, vi fik ikke noget vand på, men i det mindste, så som vi nok lige nåede at høre det, så sagde Dennis lige, at vi har sådan set medstrøm her på vej ud af Øresund. Vi har Helsingør bag ved kameramanden og Klaas i dag, og vi har Helsingborg lige her. Vi har sat kurs mod Mølle, der ligger den retning. Fordi sidste gang Klaas var heroppe, der var han 3 år gammel, det er 10 år siden. Og han kan faktisk ikke huske Kullerberger. Han har set nogle billeder, men han kan ikke huske det. Så nu skal vi op og vise ham Kullerberger, og så skal vi vise ham det hemmelige sted. Det handler om destinationen, men i lige så høj grad om rejsen dertil. Det handler om at udnytte båden mest muligt, men samtidig også have tid til at fordybe sig. Det handler om de øjeblikke, man ikke vil glemme, og så selvfølgelig de øjeblikke, man godt vil glemme. Det her er På tur med Klan. Vi er på vej op til Kullen Fyr, nede fra havnen af. En tur på 4,8 km på gåben. Og det lyder jo ikke som så meget igen. Til gengæld så er der en god stigning. Og allerede efter den første kilometer kan vi godt mærke det i benene. Vi puster også lidt mere. Og pulsen den er godt opad. Men det er fedt. Det er godt vejr i dag. Nu får de varme. Og så får vi luft og sølven. Nej, det handler det ikke så meget om. Jeg tror mere det handler om. Kom ud og se Kullerberger med Sønneke. Ja, det bliver fedt. Det er svært at forestille sig, at sidste gang jeg gik her, der var det med en klapvogn, hvor Klaas sad i. Men det var så også 10 år yngre. Men der tror jeg egentlig også godt, at jeg kunne mærke det, da jeg kom hjem til båden igen. Vi sov godt den nat. Når man går op mod Kullen Fyr, så møder man det her udsigtspunkt kort efter man er gået ud af byen, ikke? Og den giver et super udsigt ud over havnen. Og hvis man kigger efter, så kan man faktisk endnu en gang se, at vi er den eneste båd i havnen. Men altså mellem os, så gør det ikke noget. Mølle kan være ret fyldt om sommeren. Både med både og med folk, der kommer kørende ned til havnen. Nu har vi det hele for os selv. Og nu går vi videre. Okay. Jamen så valgte vi alligevel at udfordre os selv lidt mere. På vejen op, der så vi, at der var en sti ind igennem skoven. Og der stod Kullen Fyr på et skilt, og der vil vi jo gerne hen. Så umiddelbart er det den rigtige vej, men hvis vi kender os ret, så skal vi nok fare vild et eller andet sted inde i skoven. Hvad? Nu går vi i hvert fald. Det er da hyggeligt at gå herinde. Det er lidt kuperet. Jeg kan godt se. Jeg skal lige holde tungen lige i munden ved de her sten. Det er fedt. Ej, hvor det ser flot ud her. Jeg tror, det er den her vej. Vi har taget den her afstikker fra, den asfalterede vej. Og det er noget mere kuperet at gå her. Og vi tror også, vi kommer til at kunne mærke det her i benene i aften. Men til gengæld, så er de oplevelser, vi har fået herude, det er altså virkelig, virkelig smukt. Prøv lige at se, hvor flot det er. Ja, man kan næsten ikke rumme så mange indtryk. Så har vi gået gåturen fra Møllehavn og så herop til fyret ved Kullen. Hvor stort er fyret så, skat? Det er faktisk lidt en skuffelse. Jeg har faktisk regnet med, at det var meget større. Men det ser nemlig så stort ud langt fra, ikke? Men det er jo faktisk ikke ret større end det her. Efter en lang dag går vi trætte i seng.
Men inden vi giver os lov til at sove, kigger vi endnu en gang på vejrudsigten. For selvom Mølle Havn ser velbeskyttet ud, er det ikke et sted, man fanges i hård vind fra nordvest. Under sådanne forhold vil havnen blive meget rolig. Ja, faktisk så rolig, at man risikerer skader på båden, og samtidig vil det være forbundet med fare at forlade havnen. Vores vejrudsigt lover heldigvis vind fra øst, så vi kan sove trygt. Det er dag 2 i Mølle, og som man nok kan se, så er vi ikke længere i Mølle Havn, men Sascha og jeg, vi er simpelthen taget ud og gå en tur. Klaas, han proklamerede, at han hellere ville lave lektier, end at gå en tur igen. Så jeg tror, at den tur i går, den slog ham lidt ihjel. Vi er gået en tur, ja, hvad hedder det? Det hedder vel østpå, fordi vi vil ud og se det her kunstværk, som Lars Vilks har lavet. Historien med det er, at da vi var her for 10 år siden, der prøvede vi også at finde det, og Sascha havde fundet det på kortet, og vi var også faktisk her. Men dengang havde vi ikke telefoner med GPS i, så vi for vildt, som vi plejer at gøre, og det lykkedes os aldrig nogensinde at finde det. Så i dag, der skal det lykkes, og det er missionen. Det kan godt være, at det kun er halvanden døgns tid siden, at det var frostvejr. Men det er simpelthen så varmt at gå, at jeg bliver nødt til at pille sejlerjakken af, fordi vi går op ad bakke hele tiden. En af de ting, der er med, når man skal finde det her Nimis, som Lars Vilks har bygget, det er, at det er altså ikke rigtig markeret med nogen skilte eller noget som helst. Så man skal sådan ligesom bruge sit kort, og så satse på, at det er en rigtig sti. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor det ikke er markeret. Jeg tror simpelthen, det er fordi, det er jo egentlig en ulovlig bygning, han har lavet dernede. Ulovlig skulptur. Men jeg håber, vi finder det. Indtil videre, hvis vi kigger på vores telefon, så ser det ud til, at vi går i hvert fald i den rigtige retning. Men det har vi jo gjort før. Og nu går det og hug mig nedad. Så vi går lidt forsigtigt. Jeg kan godt forstå, at vi kunne klare den her med en klar vogn. Jeg prøver lige at vise, hvordan det ser ud. Det er nok lidt svært at se på det her kamera, men det går altså virkelig, virkelig langt ned. Herop. Herned. Herop. Herned. Den vej. Vi tror faktisk, vi er på sporet af noget rigtigt, ikke? Fordi der er sådan en uofficiel mærkning nogle steder, som man godt kunne tyde på, at vi er på rette spor. Det er reelt meget uofficielt, det der er lavet. Altså de normale mærkninger, det er jo enten sådan en firkantet skilt, eller sådan en blå cirkel, som der er de officielle ruter her. Men det der med et ende, altså man skal et godt stykke herinde i skoven, før enderne begynder. Men her, der er de faktisk søde at vise en pil, og der står også Nimis. Så nu er man ikke i tvivl om, at vi er på rette kurs. Den svenske kunstner Lars Vilks, som jo herhjemme er kendt fra skyderiet i Krudttønden, begyndte at bygge på Nimis i 1980. I 4 årtier har de svenske myndigheder forsøgt at fjerne det ulovlige kunstværk, og derfor erklærede Lars Vilks området som en selvstændig stat ved navn Ladonia. Selvom kunstværket er svært at finde og endnu sværere at komme til, besøges det årligt af ca. 40.000 turister.
Det her, det er et imponerende byggeri, hvor man kan rende rundt, og fantasien, den kan virkelig få lov til at arbejde. Man kan gå rundt i det, men du skal edderhug med pas på. Her kan man altså nemt komme til skade, ikke? Fordi der stikker jo altså søm ud alle steder. Og det er jo ikke bare sådan lidt, de stikker ud. Det er meget. Du kan nemt komme til at træde på et søm. Du kan nemt komme til at rive dig på et søm. Du kan nemt vælte. Du kan nemt komme til at brasse igennem et eller andet. Så her skal man passe på. Men hvis man gør det, hold da op, det er stort. Det er lidt ligesom en kæmpe klatreborg til børn, som bestemt ikke er særlig børnevenlig. Her kan man virkelig få sine børn til at komme til skade. Imponerende. Hvor er vi henne? Hvor er vi på vej? Vi er på vej op til Mølles krukkemageri, tror jeg det er. Pottemageri hedder det nok på dansk. Og der skal vi spise. Vi har hørt ufattelig godt om stedet. Og vi er de heldige vinder, at vi får lov til at sidde udenfor et telt her i påskeferien. Så det bliver hyggeligt. Jeg glæder mig helt vildt. Jeg er blevet klogere. Hvordan bliver jeg klogere? Okay, hvordan var maden? Den var bare god. Ja, den var faktisk virkelig, virkelig god. Ja. Jeg blev mæt, og jeg vil sige, at det var faktisk absurd billigt derinde. Ja. Det havde jeg ikke regnet med. Jeg har faktisk regnet med, at det var et rigtig, rigtig dyrt sted. Men hvad var det, vi kom af med? Under 800. Hold da op, det var faktisk For 3 personer, og det var med dessert. Med dessert og drikkevarer. Og det var virkelig god pizza. Hold da op, det var godt. Det var altså også god, den chokoladekage. Så. Ja. En omvendt chokolade, hvad skal man kalde den? En drømmekage fra Brogs, bortset fra, at det var en chokoladekage. Og så med hvid sukker i kokos og mandel lavet ovenpå. Så den var sådan omvendt, og det var... Du var meget glad ved det. Den var god. Og deres varme kakao lige i skabet. Vi er vågnet op til en morgen med en del tåge her i Mølle. Og det var også forventet. Følge vejrudsigten, så skulle der være tåge her fra morgenen af, og så ind til klokken 10-11 stykker, ikke? Så vi venter egentlig bare på, at tågen den skulle lette lidt, og så kan vi komme afsted. Nu er planen så, at mens vi venter på, at togen den letter, så går vi, det bliver så Sasse og jeg, en lille tur. Klaas han er ikke rigtig kommet op af sengen endnu. Og vi går bare en tur over på en strand, hvor vi var for 10 år siden. Og når vi så siger strand, så er det ikke helt en strand. Det er en stenstrand. Men vi var der for 10 år siden, og der var det så varmt, at det kunne vi godt leve med. Så varmt var der. Skal vi gå? Yes.